navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg har en kammerat, der bor nede i Aarhus. Hvorfor har jeg det? Fordi jeg selv faktisk har boet dernede, faktisk også født i området af Aarhus. Den her kammerat her, han er faktisk en gammel skolekammerat, og han kunne faktisk godt tænke sig noget omkring YouTube, og han har tænkt sig at spørge mig, eller har spurgt mig, om jeg kunne tænke mig at stille op ned ved ham, og så eventuelt hjælpe ham med at gøre noget med det her YouTube. Hvilket form for YouTube det er, det ved jeg ikke, men jeg ved i hvert fald, hvad han er god til. Og han er sindssygt god til at køre bilspil. Stort set alt, hvad der hedder bilspil, det kan han bare. Hvordan, det ved jeg ikke. Men vi spiller tit det, der hedder Gran Turismo. Og Gran Turismo, det er faktisk et rigtig fedt bilspil. Og især, når du først kan det. Fordi du skal lige igennem nogle certifikater, nogle kørekort, der gør, at du faktisk kan komme ind i næste kategori. Og den her kammerat her, han kunne klare dem alle sammen i guld. Og hvis han ikke kunne klare den i guld, så gjorde han det indtil han klarede den i guld. Det var bare et spørgsmål om tid, så skulle jeg nok fange den. Vi havde de der 60, jeg tror det var 2 timers løb og 60 baners løb og sådan noget der. Han tog nogle baner, så tog jeg nogle baner. Han startede altid, fordi så kom vi foran. Så fik jeg rettet, og så sagde jeg, at vi stille og roligt baglæns. Så fik han rettet igen, så hentede han ind, og han overhalede, og så fik jeg rettet igen. Så sådan, det var faktisk lidt at købe med handicap for ham. Ellers har han været herovre, det ved jeg ikke, overhældt feltet 2 gange måske, eller sådan et eller andet. Han kan bare et eller andet med det her med at køre. Så det vi tager ned, og så prøver vi at se, om, hvad det egentlig er, han helt præcis vil. Så jeg skal til Aarhus, og jeg har pakket min taske, min computer, jeg skal lige have en højtaler med. Så er vi kørt. Fordi vi skal lige også have snakket omkring noget. Ja. Yeah. Jeg har en på YouTube, der hedder Skeptiket. Og han har på en eller anden mystisk vis udfordret mig i at lave en lille rap. Så det vil jeg gøre. Jeg vil prøve at kaste mig ud i det her rapping. Og så prøve at se, hvordan det vil ledes. Og der er min kammerat faktisk også god. Jeg kan i hvert fald huske, at han sad sammen med en masse, og så sad de og hip med det hoppet og rappede en masse rappet. Så det går jeg ud fra, at han kan hjælpe mig med. Og hvis ikke, så kan jeg i hvert fald hjælpe ham med det andet. Og så tager vi den derfra. Men jeg kunne godt tænke mig nogle... Jeg har den her idé om at spytte rim på den rigtige måde, finde flow, få det til at passe til melodien, uanset hvilket type musik det er, du smider ordene til, kunne være fedt. Så jeg skal finde ud af noget med noget flow og noget med noget, men teksten den har jeg lavet, den er spændt på at se, hvordan den kommer til at tage sig ud overhovedet i forhold til os. Jeg tænker, jeg spørger også lige om nogle tips og nogle tricks i forhold til tekst hos ham, hvis han har nogen. Og hvis ikke, så holder vi bare fokus på det her med, at han gerne vil være YouTuber. Så tager vi den derfra. Jeg skal have noget musik med os. Det er den der. Hop. Sådan, så er vi tyre klar. Højtaleren, det var den der. Hop. Så har jeg min IT-tast til at stå herude. Og så er vi dem, der er rejst. Ses. Det var dørtelefonen, det er fandme smart. Så er der sådan en app der. Så sker der noget på et andet tidspunkt. Og så tror jeg, vi skal bare igen. Fely. Nå, jeg kom til Aarhus. Fe. Jeg sidder oppe hos min kammerat, og vi har faktisk siddet og snakket om rap, musik, tro, ikke værende tro. Og nu sidder vi og kigger på hans YouTube-afdeling, og vi har fået hentet nogle programmer til ham, som er de her, hvad hedder det, det hedder OBS. Den der ringer lige i øjeblikket, den er en mekaniker. Han sidder lige og spiller GTA samtidig med, at jeg snakker med jer. Og så var der et program mere, som jeg hentede ned til ham, men nu skal han lige finde ud af, hvad navn han helt præcis skal have til sin kanal, og så skal han lige finde ud af, han skal også lige tænke over nogle andre ting. Så han tænker en masse, og det gør vi meget tit i, før man bare træder ud i sådan noget her. Fordi hvis man bare træder ud i sådan noget her, så er det ligesom om, laver man lige en brøler der, så er det træls at stå der bagefter. Så vi sidder lige og kigger lidt mere på, hvordan han laver nogle de her seje moves her, og sådan nogle forskellige ting og sager, han nu kan. Og så tager jeg hjem af. Så har vi fået snakket lidt frem og tilbage, og fået kigget lidt på tingene, og synes det hele er hyggeligt. Og har nogle fede biler, og han kører
Lige så godt, som jeg husker. Og lige der er en forskel, der. Med tre udstødninger. Top tune. Alle hans biler. Jeg skal lige se. Alle hans biler, de er specielt modificerede. Og top tune er top tune. Sådan er han bare. Og så har de alle sammen en eller anden speciel stil eller genre kørende over sig. Nå, jeg vil smutte igen. Så vi vender vi nok snart næsen hjemme, jeg tænker. Det har været meget random. Der har ikke rigtig været noget, hvor vi ligesom har sat os ned og kigget på teksten og så sagt, ah, men du skal gøre sådan og sådan og sådan, og det her det vil være rigtig godt, hvis du gjorde det og det og det, eller noget som helst. Men jeg har fået nogle fif, vi har nogle idéer. Han har fået teksten, han får lov til at kigge på den sammen med noget musik. Jeg tager og kigger lidt nærmere på den og prøver at se, om vi skal have slettet noget eller gjort noget ved teksten. Forandret den en lille smule. Jeg arbejder stadig på den, for jeg vil gerne have den her rap ud. Og han sagde faktisk, der var faktisk noget okay fedt nok i den et eller andet sted. Og bliver lige busted, wasted af en missil. Så er en dum spiller, der sidder der og synes, det hele er sjovt at skyde folk, der kører godt. Det var en lidt anderledes måde, vi valgte at filme ham på. Fordi... da jeg bad ham om at starte programmet op, ville han ikke starte programmet op, fordi at, han var lige midt i, og så var der skidt, og så sagde jeg, nå okay, jamen fint nok. Så tænkte jeg, så tager jeg mit kamera der, og så satte jeg det ind, og så optagede jeg 2x7-10 minutter eller sådan et eller andet. Og det tænker jeg så, trods vinklen, at jeg prøver at se, om jeg kan klippe og redigere noget spændende ud til ham. Og så må vi se, hvad det bliver til. I forhold til hans video, og i forhold til det, som han gerne vil, så arbejder jeg på det. Han sidder så ned og kigger lidt på det sangværk der. Finder måske et beat, der holder dig til, og han finder måske ud af at ændre lidt på teksten og sådan noget. Så det er jeg meget spændt på. Jeg selv vil prøve at øve teksten til at faktisk kan blive super hurtig til at spytte den. For jeg har ikke sat mig ned og decideret at køre teksten igennem igen og igen og igen og igen og igen. Jeg har skrevet den, jeg har læst den et par gange, læst den igennem, rettet den til. Synes efterhånden, jeg har læst den så mange gange, at nu er den egentlig ikke sjov længere. Men den skal jo gerne sidde under huden, så når jeg endelig spytter den, så spytter den bare monster hurtigt. Så det er nok det, jeg skal gang i. Og så skal jeg finde ud af, hvor skal vi lukke nogle af sætningerne og sådan noget. Så det skal jeg også have kigget på. Og det kan også godt være, at sætningerne skal ændres til, at punktum og komma sidder anderledes. Eller jeg tænkte ikke, at sætningerne var voldsomt lange, og han sagde, at teksten havde potentiale ifølge, hvad han selv synes om musik og sådan noget. Men nu har han jo ikke... Han lytter til meget rap. Han lytter til meget hiphop, han lytter til meget tekstmusik i den genre. Og der hvor det så er, at jeg måske... Jeg tror ikke, jeg har misforstået noget, men dengang, da vi var knejder, der sad de og lyttede til nogle tekster, de kendte, og så rappede de med på dem, så de øvede i at rappe med på en sang, de kunne til hudløshed, tror jeg. Eller også så var det nogle tekster, de kunne i forvejen. Jeg har aldrig helt rigtig forstået, hvad det var, det gik ud på. Men det er så sjældent, vi ses, så der gik faktisk rigtig meget tid med utrolig meget andet snak, for eksempel. det er sjældent, jeg ser ham. Og når vi endelig ses, så rykker vi bare hul på, hvad der nu eventuelt bevæger sig, og hvad der eventuelt er spændende. Jeg vil sætte mig ned og prøve at kigge på det her, vi har optaget, og så vil jeg redigere det her, så vil jeg prøve at se, om jeg kan stoppe den i videoen. Her. På et eller andet sted. Et eller andet tidspunkt. Så. Ja. Yeah. Lad os prøve at se, hvad vi kan få ud af det. Lad os prøve at duge det, du. Der. Så. Blaster. Okay. Tak fordi du kiggede med. Og det var den danske brumbas. Jeg har bare intet ved hånden, der repræsenterer den danske brumbas. Jamen hvad? Hvad er det for en verden, vi lever i, mand? Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.
Det her, det handler jo mere om fart, om at ikke ramme nogen og sådan noget. Yes. Jamen, den er vild, den her. Det er jo op ad træls at få den smadret, ikke? Jo, jeg går jo op så, i det. Så er det bare forsikringen. Ja, ja. Men det er jo lidt træls, fordi du fik lavet nogle skraver på den anden, du kørte i før. Ja, ja. De skal vel, eller bliver de fjernet? Ja, når den kommer i garagen, så sørger de for det selvfølgelig. Okay. Jeg skal nok snart lave nogle vendinger, og jeg skal lige ned til havnen, roligt, tror jeg. Det er ned til min plads dernede. Nå, jeg kan lige vise dig mekanikeren og hvordan det foregår. Det ligner mig. Og der skal godt nok ikke meget fedteri til. Nej, det er noget lønhurtigt. Ja. Så det er mekanikeren. Nå, han ser sådan ud. Ja. Det er Bruce. Kan du kigge ind i den, ja. Nå, så nu skal jeg lige blive varm. Ja, ja. Så er det endnu værre. Ja, så er jeg nemlig værre, så at jeg ser håndbremse der. Nu er jeg fuld fokus. Lige nu kommer udfordringen. Er det ikke rigtigt? Jeg skal presse selv. Nu skal jeg presse selv, så bliver det kæl. Mm. Men det er sygt, det regnvejr. Det kan jeg godt forestille mig. Det er også godt lavet. Ja, de har også lavet det sådan, at det er meget blivet. Det er meget realistisk. Ja, ja. Kæft, man, sidste gang jeg prøvede GTA, jeg tror det var GTA 5. Jeg synes bare, den gled, uanset hvad man gjorde med bil. Ja. Så realistisk var det blevet. Så man kunne slet ikke, jeg kunne slet ikke styre noget til en kraft. Det er ikke rigtigt. Hvordan kan jeg sætte mod en bil, og så styre den? Ja, lige præcis. Der skal tage med håndbremse. Ja, det er svært nu. Men uden regnen, så er den træt, der bedre. Jeg har lige mor. Han dyttede lige af mig. Hvad laver du mig? Jeg skulle ikke ramme den, ja. Ramte du noget? Ja, jeg ramte den. Jeg kunne høre, det sagde et eller andet dunk. Okay, det hørte jeg bare overhovedet ikke. Jeg hørte bare, at det var meget, meget tæt vind op ad vinduedør-agtigt noget. Ja, ja. Kan man få lov til at gøre sådan? Det er fandme fedt. Det vil jeg også prøve. Må jeg slå hovedet i bagen på en boss? Gør du? Jeg har fandme også mange gode danske YouTubere. Ja. Der er nogen, der virkelig kan noget. Lave noget fantastisk sted. Ja, det er for men når du siger YouTube, hvad tænker du så mest, når du siger YouTube? Siger du så YouTube i vlogging, eller YouTube i gaming? Jeg ser i alt YouTube. Så, hvis jeg mener en god YouTuber, så er det ikke kun spil. Så er det ikke kun spil? Nej, nej. Okay. Det er jo om alt muligt. Altså. Hvad har du navn, eller nogen navn, eller nogen, du rammes op så? Altså, som jeg følger, ja. Som jeg godt kan lide. Ja. Jamen, inden for GTA og fra hvem, der følger en, der hedder Cypher. Er det en dansk? Ja, han bor i Sverige. Cypher ja, er dansk, Claus bor i Sverige. Og så Claus Jensen. Claus Jensen, okay. Og hvad så, hvis vi snakker andet? En, der hedder Barbecue Sauce, som også spiller det. Okay, Barbecue Sauce, okay. Og har vi andet end gaming? Inden for dansker? Ja. Som jeg følger. Ja. Som ikke nødvendigvis er gaming. Det er fitness, inden for fitness. Og det er inden for fitness, ja. Okay. Så det er en vlogger, fitness vlogger, eller hvad? Ja, men de har så lavet jo en fælles podcast. Mange af de der danske fitnessudøvere, personlige trænere, ja. Som jeg mødte, de har så har du startet en podcast. Ja, okay. Som startede en podcast. Ja, okay.
var nærmest uundgåeligt. Nej, det var det. Jeg kendte det her sving. Men nu sad jeg snart med dig, for jeg vidste godt, at den ved dig hernede. Jeg kender dig bare. Okay. Nej, jeg tænkte bare, fordi du var jo ikke ligefrem vejkontakt. Nå, på den måde. Det er altså ikke særlig roleplay. Så jeg bliver nødt til at lave det roleplay, så bliver jeg nødt til at kombinere det sådan, når jeg flyver over flyvehop, så bliver jeg nødt til at slippe speederen før. Du ved sådan, at jeg ikke flyver over flyvehop nu. Okay. Crazy driving.